Og piger, det skal lige siges, at vi skal have kæledyr, som er krybdyr. Ej, hvor fedt. I undertøj. Jo, det er da mega fedt. I undertøj. Ej, det er ikke sikkert. Nej, det er rigtig bedst. I edderkopper eller slanger. Slanger. Så jeg ved, hvor enormt vigtigt det er at være der til tiden som model. Så selvfølgelig var jeg da rigtig, rigtig ærgerlig over at komme for sent, men når man står på et photoshoot, så er man nødt til bare at lægge de dårlige ting bag sig og komme videre. Hej, hej. Du vil lige hilse på fotografen først. Hej. Det var du længere om. Hej. Kom lige herover. Nå, det vi starter med, det er faktisk, at vi laver en position på dig, og din position er siddende. I dag skal pigerne lave et fotoshoot, hvor vi tester deres grænser. Ikke nok med, at de skal have udfordrende undertøj på, som kræver nogle ret specielle positioner. De får også lov til at lege med krybdyr på billederne. Og så bare lige kigge på mig, vi er i gang. Den gør ingenting, men det gør jeg til gengæld. Hallo, er du der? Du forstår godt, hvad jeg siger til dig, ikke? Ja, nu begynder den der slange der at kravle ned i skødet på dig. Det kan vi godt lide. Det fotografen han siger til mig, det synes jeg, at det simpelthen så åndssvagt. Godt, og så behold det der sensualitet der. Ja. Du må godt være lidt mere beskidt. Jeg skal være vulgær, og jeg nærmest skal tænde på den slange der. Du ligner et spøgelse. Er du okay? Ja. Det er bare, jamen, jeg fik en slange. Jeg skal ikke. Nej. Hvor er det sjovt. Hvad er der mere? Fotografen, ikke? Han er den værste. Jeg kunne have dræbt ham lige ved siden. Og så skulle jeg være meget vulgær og sådan tænk på, at slangen går ned i dit skød og over brystet. Og det var bare sådan Glem det. Hvad pigerne ikke ved i dag, det er, at jeg har hyret en skuespiller til at spille fotograf. En skuespiller, som selvfølgelig ikke aner noget som helst om at tage billeder, men som kan spille rollen som et rigtigt dumt svin. Og dem er der altså nogle af derude i branchen. Og han skal ikke komme og sige til mig, at jeg skal slappe af eller et eller andet, og jeg ikke er bange, ikke også? Tro mig i dag, jeg viser, hvem Rochelle er. Rochelle, jeg forestiller mig, at du sidder her. Nej, jeg kan ikke, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Undskyld, jeg vil så gerne. Jeg kan ikke. Hvad sker der, ven? Er hun ved at falde om? Rochelle reagerer meget voldsomt. Hun er virkelig bange for slanger. Så hvis man skal være top-professionel, så skal man jo kunne håndtere en hvilken som helst situation. Men hold nu op, Leila, for fanden helt ærligt. Nå, men hvad fanden er det så, du snakker om? Jo, men du siger det bare lidt som en fornærmelse til Rochelle, ligesom om, at jeg har det heller ikke godt med det, men et photoshoot er et photoshoot. Men det lyder bare sådan på dig. My God. Kom bare ind og sæt dig, så skal jeg nok få ro på dig. Jeg tænkte, det kan jeg ikke. Bare tænk normal photoshoot. Men alligevel så tænkte jeg, okay, jeg skal bare vise dem, at jeg bare kan gå ind i rummet, fordi det er stort for mig at bare gå ind i rummet, hvor den er. Du er en af de store. Du skal slappe af, og så du skal ikke virke anspændt. Nu kommer den ind til dig. Bare kig på mig. Lav benene lange. Kig på mig. Det der, du gjorde før. Men ved du hvad, det der, det må jeg undskylde, det ser fuldstændig åndssvagt ud. Det kan vi ikke sælge til nogen, det der. Men så bare tag noget på, så du beholder det der på. Selvfølgelig synes jeg, det er irriterende, hvis en model ikke kan tage et billede med en slange rundt om halsen. Altså, det er sådan en klassisk ting, faktisk, i modeværket. Ja, bare hvis jeg drømmer om en slange, ikke? Jeg har det dårligt helt dagen. Jeg hader slanger. Og så skal idioten rigtig til mig. Du er en stor pige, ja, og jeg er stolt, mand. Prøv lige at lade Brinette sidde, bare så vi lige kan, så Jan også kan se, hvordan. Ja. Der er ikke så mange former der. Nej. Sådan lidt mere drenget. Må jeg lige se de tænder der igen? De der nikotinkugle tænder der. Det går sgu ikke her. Nej, fotografen han var en total idiot. Hvad skal du? Jeg synes ikke, det gik så godt med at klare det med at komme, fordi jeg nåede lige at se det ene ben på den, og så løb jeg ud i bare røv. Nej. Rolig. Ej, hvor er den klam. Ej, det kan jeg ikke. Om det så er mit liv, der afhænger af det, så prøver de ikke sådan et lortedyr på mig. Om jeg så fik 1 milliard for det, så vil jeg sige nej tak. Brinette, må jeg ikke bare lige høre, hvad kan vi gøre? Jeg vil gerne give mig en slange. Kan vi prøve en slange? Ja. Godt, kom. Men så fik jeg den her dampslange på mig. Sådan der. Yes. Ej, hvor er den flot.
Jeg tror, den lider damp. Den var i hvert fald hyperaktiv eller noget. Du skal ikke ud på kanten og sidde, du skal læne dig fremad. Uden at sætte dig på slangen. Ja, det er også det. Så den bider, hvis du sætter dig på den. Ej, lad være. Men det gør de. Du kan godt lide det. Det er super. Det gik sådan rimelig, men jeg var satme ikke glad for det. Den snodede sig over hele kroppen på mig, så siger jeg ud for til dig, ja, pas på, at du ikke sætter på den, fordi hvis den bliver sur, så bider den. Okay. Ja, så gik jeg jo helt i panik, ikke? Så siger han fotografen til mig, at jeg ligner en dreng, jeg har ikke nogen former. Han sagde, at jeg ikke havde nogen former. Ja, men synes du ikke, at han er helt meget? Kom så. Kom så. Giv noget energi her. Hey, hallo? Kom nu. Hey, det er ikke sjovt. Sikke et menneske. Jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle sige. Altså, jeg var meget sådan... Og så er det sensuelt. Slet ikke tænke på den der slange der. Sådan der. Vi vil ikke se en lille pige. Vi vil gerne se en sensuel kvinde. Kom. Jeg synes ikke selv, at jeg er en lille pige, så derfor bliver jeg sådan lidt irriteret over, når folk kalder mig det. Hvad er der med din hud? Du virker så meget gusten. Du er lidt bleg. Får du nok kød? Hey, prøv her. Du skal koncentrere dig her. Han var jo totalt cruel på samme tid. Bare sådan, din hud, hvad er det med din hud? Du er lidt bleg, får du nok kød? What? Hvor kom det fra? Jeg vil gerne have en albino-pyton. Det håber jeg så meget, jeg får. Dyrene har det fint med, men jeg skal præstere ekstra meget. Udover at jeg skal præstere det ekstra, fordi jeg er korthåret for lille og for fed en røv, så skal jeg præstere det mere, fordi jeg provokerede dem i går. Hvorfor står du sådan? Jeg har provokeret. Hvad fanden bilder du dig ind? Så det skal ikke kun være lidt bedre end de andre, det skal være så meget bedre end de andre. Og det må jeg indrømme, det er jeg sgu ikke helt sikker på, om jeg kan. Hej Smukke. Hej. Dommerpanelet har valgt at give Isabella en sidste chance. En chance for at bevise, om hun kan få sin fandenivoldskhed ud på billeder. Vil du ikke lige hilse på fotografen, Jan? Hej. Hej. Klarer Isabella ikke udfordringen tilfredsstillende i dag, så har jeg fået mandat til af panelet at smide hende ud lige på stedet. Jeg er altså ikke glad for edderkopper. Men jeg tænkte, nu gør jeg det fandme, og nu kraftedeme, nu giver den hele armen. Det er nogle lidt sjove ører, men det ser meget godt ud. I andre tøser kom jeg og sagde, at fotografen var rigtig et røvhul og sådan noget, hvor jeg sådan tænkte, Du skal bare kigge på mig. Ham kan vi godt lige se bort fra. Men går man også til fotografen med tanken om, at okay, ham er et røvhul, så har man også selv et forsvarsattitude. Så skal du være lidt mere til stede i din krop. Så skal man fuldstændig ligge på hylden og gå derind og sådan tage det, okay, fuck det, altså. Fordi han er nederen, så skal jeg ikke også være nederen. Hvad tænker du på? Hvad tænker du på? Sex. Du må... Aha. Og så synes jeg egentlig ikke, han var særlig slem, udover at han sagde rigtig meget fokus, og så tænker jeg, jamen gud, han har jo ret. I dag var hun faktisk fokuseret, og i dag synes jeg, hun gav noget fra sig af sin fandenivoldskhed. Jeg fik faktisk noget. Så det er det er sådan dagens glædelige lille overraskelse. Den var rigtig sød. En lille fugleedderkop med det. Og sådan nogle orange poter, og hun var sådan en lille sød en. Orange poter, Men Rochelle, hvad siger du? Jeg vil gerne prøve at give det shot med edderkoppen. Ja. Det er også noget stort. Virkelig. Hvis det er muligt, du kan gå bagom mig, og så bare sætte den på skulderen. Men hvis du lige kan sætte dine fingre først, så jeg tror, det er den. Jeg vil rigtig gerne overvinde min frygt. Eller i hvert fald bare vise Uffe, at jeg prøver og kan gøre det. Men du må ikke gøre noget ved den. Den kan ikke tåle, at du gør noget ved den. Okay? Det gør jeg ikke. Det er derfor, jeg skriger, hvis du bare skal tage den. Eller kan den høre noget? Altså, det kunne være den fedeste sejr at komme hjem og så sige, jeg har haft en edderkop på skulderen. Okay. Du er klar. Fokus her. Så går hun. Det går helt fint der. Det er rigtig godt, det der. Ja. Det er rigtig godt. Så vær til stede i dine øjne. Ja, den skal snart af. Ja, vi tager lige et par skud til. Sidste billede, så har jeg den. Okay. Skal vi sige det nok nu? Okay, det kan vi godt. Vil du gerne have den af? Jeg gjorde det. Har du mod på at prøve slangen? Nej. Jeg bliver nødt til at spørge, jo. Ja. Jeg vil gerne, men det kan jeg ikke. Så sover jeg ikke i flere uger. Jeg tror også, jeg er på mareridt i nat. Ja! Du skal lige faste af mig fast lige. Jeg gjorde det. Nu skal de ikke komme og sige til mig, at jeg ikke prøver det her. Virkelig. Jeg gjorde det. Jeg håber, jeg får et godt billede.